Jeg hedder Inge Dammeyer, og jeg er med i menighedsrådet, hvor jeg er valgt kasserer. Jeg har været med i menighedsrådet i mere end 20 år, og det har jeg været glad for. Jamen, jeg synes, man skal stille op til menighedsrådet, fordi det er naturligt, at vi vil have den bedste udgave af Hasseris Kirke. Og din og min bedste udgave er måske ikke den samme, men hvis ikke at man stiller op til menighedsrådet og søger den indflydelse der, jamen, så bliver det jo andres bedste udgave af kirken, og måske ikke lige, hvad jeg synes, der kunne være allerbedst. Så derfor, hvis du gerne vil have indflydelse på at gøre kirken til dit sted, så stil op til menighedsrådet. Vi har det hyggeligt i menighedsrådet. Vi er jo mange forskellige mennesker i forskellige aldre, med forskellige uddannelser og med forskellige baggrund og også ønsker til, hvordan livet i kirken skal foregå. Men på trods af uenigheder eller forskellige holdninger, så skændes vi ikke, og vi har et rigtig fint fællesskab der. Så det skal ikke afholde en, og de mange fordomme, der kunne være om, at menighedsråden det er et forfærdeligt sted at være, det kan jeg bare på ingen måde ikke genkende til. Jeg nyder at være der. Men jeg synes helt klart, at du skal komme og være med. Det er ikke farligt. Det kræver ikke kirkelige kundskaber. Det kræver, at du har en interesse i kirken og være med til at præge den. Og der er højt til loftet. Så kom og vær med.